nogen, der bare har drukket mere end en øl. De indtager den gidset dør, og vi kan se folk have indtaget mere end en øl. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy. Easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me. Det var ikke der. Hvad drikker en ko? Den drikker mælk. Nej! Den drikker ikke mælk, din idiot. Den drikker mælk. For fanden, Frans. Du er dummer i gennemsnittet. Vi føler, at den mentalt forstyrrede Kasper befinder sig nu i disse. Vi skal have noget happy slapping. Happy slapping. Ja, happy slapping. Vi skal have noget happy slapping. Happy slapping. Han er herinde. Kan du? Hey, nu kommer der ud derfra. Her har vi den mentalt forstyrrede mand. Han er nu ikke Han har nu været på det mentale hjernedøde lokum. Ej. Hvad siger du? Ja, hjælp. Her, mand. Kasper Pedersen. Og så er eksempel på happy slapping. Så står vi ligesom der i ret meget forsvarspositioner. Du vil sige, den der lange spørg, der kommer lidt undskyld, hvor du har tabt. Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, det er fordi holdet, det kan bare ikke med. Vi har 4 nederlag i træk, ikke? Så er det altså ret hårdt ligesom bare at vende nederlag til sejr lige pludselig. Okay, det vil så vi sige, står ligesom lidt i forsvarspositioner og kan ikke rigtig komme ud over Okay, der er nogen, der putter penge i dig, kan jeg høre. Er det Lars, der har vundet, eller hvad? Nej, Lars har absolut ikke vundet. Jeg vil sige, det er en meget fair kamp, men så ligesom bare fordi vi tabte de 3 kampe, så står vi lidt i forsvarspositioner. Det er den der mønt, der vi snakker om. Godt. Så meget tid har vi slet ikke. Hvordan vil du vurdere festen? På en skala til 1 stige, helt sikkert en 10'er. Hvorfor? Der er gang i en, det er fine mennesker, og så er jeg der. Altså, jeg synes, vi kommer ret godt fra start, ikke? Men så er det ligesom om, at det står overhånd. Og så ligesom om, det bliver bare ved resten af Men ellers så synes jeg, det er en kanongod fest i virkeligheden. Nu må man selvfølgelig sige, at angrebet har ikke været optimalt i år, men nu må man sige, nu har vi tabt de sidste 3 kampe i træk, så er det ret vigtigt, at vi skal bare forsvare vores position den her. Og Line, hvad siger du? Ja, jeg siger bare, at det er totalt kliché, det der. Jeg siger hver gang, vi kommer ret på start, og så er sket der de værste ting af vores skyld, og vi streamer også, og hun bla bla bla. Så kan det ikke komme noget bedre? Tak. No. Ja, og velkommen til Kasper og Line fødselsdagen igen. Yes, jeg har en dejlig gæster. Han hedder Daniel. Hej Daniel. Velkommen til Not Another boligprogram. Vi er her uden for en dør. Hvornår vil den åbne sig? Det vil tiden vise. Psycho 1, 2, 3. Vi venter. Velkommen til. Yes, her på min højre side, jeg skulle sige, en dejlig logo. Og på min venstre side har vi så en Daniel. Ja, og undskyld mig, jeg skal lige pisse.
skal man lukke radiatoren, når man har tørret tøjet. Det kan jo blive overtørret. Og hvad gør man så? Så virker tøjet jo ikke mere. Vel, det kan slet ikke blive vådt mere. Men